I dag, der står I uddannelsernes, virksomhedernes, organisationernes, foreningernes tegn. Ha' en rigtig dejlig dag. Gå ud til jeres aktivitetssteder og pas på hinanden. Hej med jer, venner. Forskellige ting, og ligesom opleve ting, som man ikke rigtig vidste foregik. det har været sjovt. Den har været rigtig god. Der har været rigtig mange spændende udfordringer, og ja, jeg har lært meget nyt. Der er i hvert fald flere muligheder, synes jeg, som sådan, man kan vælge imellem, som jeg ikke kendte før. Rigtig lækkert i forhold til, at vi virkelig har prøvet mange forskellige ting, og ligesom set, hvad ungdomsuddannelsen har at tilbyde. Nogle gange stiller mig selv spørgsmål, er det virkelig det, jeg skal? Så det har været virkelig øjenåbende at se de her forskellige ting. Vi har ordentligt købet godt ud. Det er jo bare en bonus. Det er lidt anderledes i forhold til andre skolemesser. Der var mange ting, som måske vi gerne ville prøve i praktik. Men og vi har også valgt nogle nye uddannelser, som vi kunne prøve efter STX eller gymnasiet, hvad du vil tage. Jeg vil gerne være komme ind i sælgerbranchen, og i dag har jeg kunnet få lov til at komme ud og mærke nogle af de andre, og få lov til, hvordan miljøet er andre steder. Det synes jeg har været rigtig fedt, ja. Jeg synes, det er et fedt koncept, også det her med, at de unge kan komme og prøve nogle forskellige aktiviteter. Jeg synes, det har været en helt fantastisk god dag, hvor de unge virkelig har fået ind på opleveren. Altså, de har været utrolig nysgerrige og har spurgt ind til uddannelserne, så det har været super fint. Ja, det er det. Det er en festdag. Vi er rigtig glade. Var det ikke meget fedt? Jo.